Lad være med at prale. Lad være med at prale. Jeg har intet at prale af og duer ikke til noget. Jeg har intet at prale af og duer ikke til noget. Sandheden var, at hun ikke duede til det arbejde. Sandheden var, at hun ikke duede til det arbejde. Sandheden er ubestridelig. Sandheden er ubestridelig. Jeg vil gerne anerkende hendes ubestridelige dygtighed. Jeg vil gerne anerkende hendes ubestridelige dygtighed. Vi anerkender din store indsats. Vi anerkender din store indsats. Mine tidligere indsats gik til spilde, da jeg holdt op med at træne. Mine tidligere indsats gik til spilde, da jeg holdt op med at træne. Jeg ønsker at hyre en træner. Jeg ønsker at hyre en træner. Hun har hyret en advokat. Hun har hyret en advokat. Jeg kan anbefale en god advokat. Jeg kan anbefale en god advokat.